På æstetik og kultur vil du komme til at studere på kasernen, hvor de æstetiske fag holder til. Her vil du have langt størstedelen af dine forelæsninger. Udover undervisningslokaler har kasernen mange grønne områder, et bibliotek, en kantine og et studenterhus. Her er der plads til både individuel fordybelse og gruppearbejde. Men der er også plads til at være social med de andre studerende. Eksempelvis bliver kantinen hver fredag transformeret til en hyggelig fredagsbar. Uden for kasernemiljøet er det større studiemiljø, som inkluderer hele universitetet. Dette indebærer alt fra læsepladserne på Statsbiblioteket til de store universitetsfester, såsom Kapsejlads og Danmarks største fredagsbar. Som studerende på æstetik og kultur vil du også komme til at tage del i det lokale kulturliv i Aarhus. Og her vil fritid og studie ofte smelte sammen. Du kan blandt andet besøge Kunsthallen eller Aarhus, hvor du kan fordybe dig i kunstscenen. Herudover er der et hav af kulturtilbud, som vil kunne inspirere din læring og samtidig være en hyggelig social platform for dig og dine medstuderende. Vi ses på æstetik og kultur.